Vil du tjene på kryptomarkedet uden at bruge tid på komplekse diagrammer? Har du prøvet, men tabt penge på grund af volatilitet? Er du ny i krypto, men drømmer om stabil, passiv indkomst? Så er Ultima Trading-platformen den perfekte løsning for dig. Ultima Trading er nøglen til ubegrænset automatisk profitvækst. Platformen har bots, der handler 24/7 i TPTU USDT og giver dig overskud i USDT. De bruger strategier til alle markedsforhold med overskud op til tusinder af procent. Ultima Trading er din chance for at øge dit indskud med profitable bothandler. For at starte skal du blot købe en licens på ultimaterating.com. Indsæt penge på børsen, aktiver botten og tilknyt din konto. Derefter begynder du at tjene overskud i USDT døgnet rundt. Herefter sker alt automatisk. Botten genererer overskud, og du kan overvåge og styre processen. Start, stop eller følg med i analyser. Botten arbejder videre, indtil den når den lovede fortjeneste. Begynd at tjene automatisk med Ultima Trading. Vælg din licens og aktiver din handelsbot.